Vi vil nu gennemgå kortet, eller GPS'en. Værsgo så. Man trykker på den, hvor der står kort. Herefter kommer kortet frem. I tilfælde af, at man gerne vil have lagt en rute, så er det meget simpelt. Man går simpelthen ind. Den tager som udgangspunkt. Er det den blå prik, som viser, hvor du er henne. Man kan scrolle op og ned på kortet ved at holde fingeren på. Man kan også i tilfælde af... Ja, tryk. Ja. Gå ind og sige, at jeg vil gerne et eller andet sted hen. Jeg vælger Rådhuspladsen 1. Og så kan man vælge mellem kør eller gå, eller til offentlige transportmidler. Og i det her tilfælde siger jeg kør. Så lægger den ruten til Rådhuspladsen 1. Og når man herefter trykker på start, så begynder den at fortælle, hvad vej man skal køre. Jeg kan godt lige prøve en gang. I Rådhuspladsen 1. Drej mod sydøst på Å Boulevard. Og så vil den fortælle hele vejen derind til. Og når man er kommet frem, husker man at trykke på slut, for ellers ligger den og bruger navigationen bagved. Var det det? Det tror jeg var det.